Hej så, velkommen til. Mit navn det er DanishGamer625, og velkommen til The Uncreative Crew Server endnu en gang. I denne her omgang, der skal vi kigge på et lille build, jeg er i gang med, og jeg har jo snakket om i sidste afsnit, at jeg gerne ville vise det her tempel frem, jeg er i gang med. Og det her, det er simpelthen hovedindgangen til templet. Nu tænker du sikkert, at det er jo ikke et ret stort tempel, det her. Hvad sker der? Hvorfor er den så lille? Det er jo ikke tempelværdigt, det her. Og der skal lige siges, det her, det er altså kun indgangen. Planen er, at når vi ligesom har fået lavet hele det her område her, så hernede fra, i denne her ende, så bliver den ligesom udvidet og kørt way back there. Så det bliver en mega structure, vi kommer til at køre her. Og det kommer sgu nok til at tage en rumtid, fordi det bliver et pænt stort build, det her. Og det kan jeg sgu ikke godt lide. Jeg kan godt lide at have lidt kæmpe store build at gå frem og tilbage til. Og det er højst sandsynligt også et build, vi kommer til at streame på et tidspunkt. Så det bliver super lækkert. Men jeg har sådan lige målt op her, hvordan og hvorledes tårnet skal være her. Fordi igen, jeg lærte lidt af min fejltagelse fra vores lille landsbykirke build her. Og så skal vi lige have noget lys her. Jeg har noget lys på her, sådan der. Men jeg lærte jo lidt af min fejl fra kirken i landsbyen, hvor vi ligesom havde det her med, at jeg byggede det hele op på det ene tårn, og så glemte jeg helt, hvordan det skulle være på det andet tårn. Så jeg har ligesom gjort det, at jeg har ligesom lavet den her være åben, så jeg ligesom kan gå tilbage og se, nå ja, det skal se sådan ud, det er rigtigt, bum, sådan er det. Så det har jeg ligesom lavet være her. Men vi skal jo i gang med det her lækre, lækre tårn her. Og planen er jo lidt, at man kommer ind her i den her, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, en port, indgang, whatever. Der skal selvfølgelig også noget herude foran på et tidspunkt, men det kommer ligesom, når selve bygningen er færdig. Så kommer man ind her, og så det her, det bliver lidt ligesom en borggård, kan man sige. En indgangsgård. Jeg ved ikke, hvad fanden man kalder sig. Og så herover, der kommer selve indgangen til templet til at være. Så det bliver en kæmpe, kæmpe kreation, vi får bygget her, og det bliver super lækkert. Vi er også ret tæt på på landsbyen faktisk, eller inde på talerne. Jeg kan se derover der bor den mand, de el, og han er ved at bygge et eller andet derover. Jeg ved sgu ikke helt, hvad det er nu, fordi han har ikke været inde før. Han byggede det her. Han var lige inde en enkelt gang, og så byggede han det her, og så ja. Så jeg ved sgu ikke helt, hvad det er, han har gang i her. Vi kan lige prøve at kigge her, hvad står der her. Er det en rotte? Ja, det ved jeg sgu ikke. Er det det? Hvad tror I, det er? Så må I lige smide en kommentar i kommentarfeltet og sige, hvad tror du, at den mandlige el er ved at bygge derovre? Men vi skal i gang med det her jo. Nu skal vi kræstet med byg, og det bliver super lækkert. Og jeg har ikke fået købt mit webcam endnu. Desværre, jeg har ikke rigtig haft tid til det. Så derfor så mangler den altså stadig. Det beklager jeg. I am so sorry, men det skal nok komme. Vi skal nok få smidt et lækkert cam op. Det lover jeg. Og det bliver inden GG-festivalen. Det er 100p. Det er helt sikkert. Sådan der. Så skal vi lige herned. Og apropos GG-festivalen, det er jo også lige her om hjørnet. Jo. Det er på fredag. Og det bliver jo også super awesome. Jeg glæder mig sindssygt meget. Der er jo 3 dage til, når I ser den her video. Det er tirsdag i dag, der er optaget den. Så der er 3 dage til, at det hele det bliver sparket i gang. Når du ser den her video, så er der i hvert fald kun 2 dage. Og det er jo endnu bedre. Det er jo endnu federe, fordi jeg regner med, at den her video den kommer op i morgen onsdag, eller også torsdag. Og hvis det bliver torsdag, jamen så er der altså kun en enkelt dag at give gas på, inden vi sparker GG-festivalen i gang, og det bliver fantastisk. Jeg glæder mig så meget. Altså det er så crazy. Jeg glæder mig som et lille barn. Det er så vildt. Det bliver fantastisk. Jeg glæder mig til at møde en masse fantastiske mennesker. Jeg glæder mig til at sige hej til alle jer fantastiske mennesker derude, der ser mine videoer, som kommer til GG-festivalen. Det bliver super, super nice. Sådan der, så skal vi se. Har vi fået vinduer i på alle sider? Nej, det har vi ikke. Vi mangler lige her. Og så skal vi lige have lavet det der tag der. Det skal jeg sgu lige have. Jeg skal lige over og lure på, hvordan det var, jeg satte taget op på den anden der. Det kan jeg sgu ikke huske. Og der er det jo meget godt, at der er hul igennem til det her. Nu skal vi lige ned og se her. Vi har den løber der, så det vil sige, at den kører 4 op, 3 og 2. Okay, 4, 3, 2. Super. Så vi smider lige den der. Og så siger vi 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3, 4. Sådan der. Yes. Og det samme gør vi sgu også lige herovre. Og grunden til, at jeg ligesom har valgt at gøre det på den her måde med hensyn til at bygge skelettet, det var også, som jeg sagde tidligere, det er det der med lige at huske på, hvordan tingene nu skal laves. Fordi en gang imellem, når man laver de her store builds, så går der altså en rumtid imellem.
man kommer ind og får bygget lidt. Fordi nogle gange så kommer jeg hen på serveren her, og så tænker jeg, jeg vil sgu egentlig godt bare give gas på noget survival. Og så går der sgu lige en lille smule tid før, at jeg kommer tilbage til buildet og tænker, hvordan fanden var det nu, vi egentlig lavede det her. Det er sgu meget rart, at man lige kan lære sin fejltagelse på den måde her. Så det er super nice. Vi skal lige have lavet den sidste her over, kan jeg se. Den glemte jeg lige. 1, 2, 3. Sådan der. Og så skal den være 2 op. Så vi smider lige 2 ind her. Nej, det var fandme flot det der. Sådan. 1, 2. Bum. Og så køber vi også den der. Sådan der. Og så den anden her. Sådan der. Yes. Og det er jo også en super fed måde at bygge på, synes jeg selv. Jeg gør det i hvert fald meget. Jeg gør meget af det her med, at jeg starter med at bygge skelettet, især når det er kreativt. En anden ting er selvfølgelig, når det er survival, fordi der giver man jo bare gas på den mest hurtige og effektive måde. Men når det er survival, eller når det er kreativt, undskyld. Når det er kreativt, så er det altid nemmest for mig, synes jeg selv. Det der med, at man starter med at bygge skelettet på huset op, og så kan man så tilføje vægge og detaljer senere hen. Det synes jeg er super awesome. Og det er en super fed måde at gøre det på. Skal vi lige se her. Vi skal lige ned her. Sådan der. Og få smidt det sidste vindue i her. Så var der også, apropos, min redstone video. Jeg havde lagt den her guide op til, hvordan du lige laver sådan en hurtig, nemt og easy redstone system. Og der var faktisk pænt mange, som var glade for det. Og der var også flere, der, i hvert fald en, der har spurgt, laver du flere redstone guide? Fordi det ser da pisse lækkert ud, det der. Det gør det der. Og så var der også en, der blev her overrasket over, tænkte, hvad fanden, DG, laver du redstone guide? Hvad sker der? Er du syg, eller hvad? Fordi det plejer du normalt ikke. Det kan du ikke finde ud af, og det har du helt ret i. Det kan jeg ikke. Den her guide her, der blev lagt op, det er altså bare en lille how to do it video, jeg lavede. Fordi den blev requested inde på min stream. Så man skal ikke regne med, at der kommer flere redstone guide op. Ikke før jeg ligesom har fundet noget andet redstone, hvor jeg ligesom føler mig sikker nok til at lave en tutorial på det. Skal vi ikke sige det sådan? Fordi hvis jeg kaster mig over en eller anden redstone guide, og jeg så fucker det hele op, eller får lavet et eller andet, eller sagt et eller andet, så ved jeg med 100% sikkerhed, så sidder der helt klart nogle mennesker ude i chatten, eller ikke ude i chatten, men ude bag skærmen, og tænker, hvad snakker han om, mand? Hvad sker der? Er han helt væk, eller hvad? Og det vil jeg selvfølgelig ikke risikere. Jeg vil selvfølgelig godt have mit på det rene og ligesom kunne sige, ja, det her, det er altså sådan lortet foregår, det er sådan tingene bliver lavet, og sådan er det. Uden at man bliver rettet og sagt, ej, det er forkert det der. Det vil jeg helst ikke ud i. Skal vi lige se her, vi skal lige have lavet taget hele vejen hen her. Sådan der. Og det her, det er altså bare lige det ene tag, vi laver, fordi jeg tænker, vi laver lige den der, det her taghaløj herovre på den anden, den der vil altså lige stå mere, så jeg har den som reference til et senere tidspunkt her. Skal vi lige se her, så skal vi have den der, fordi den skal jo bare se pisse lækker ud, sådan der. Er det ikke sådan? Yes, og så skal den der, og så hele vejen hen, ikke? Jo, det kører stille og roligt det her. Og så kommer den der, smukt. Og så skal vi lige, jeg skal lige tjekke, om det hele det passer sammen her. Hvis jeg nu lige sætter den op der, hele vejen hen her, den skal køre dertil, yes. Er det ikke sådan? Jo, den skal køre hele vejen hen. Nu skal jeg lige, igen det der lige med, at man skal lige, jeg skal lige, skulle lige være sikker på, at det jeg laver, det er rigtigt der. Holy shit, mand. Så får den der, det passer ikke, der er noget galt her. Se, allerede her, ikke også? Allerede her, der går det galt. Det går helt galt nu. Den skal selvfølgelig være der. Sådan der, fordi så skal den være der. Nemlig. Boom. Sådan der. Så passer pengene, fordi så har vi det der lille, lækre hjørne der. Smukt skal det være, du. Sådan skal det bare. Sådan skal den gedbarbere, som man siger. Så får den lige 2-3 op her. Yes. Det gør den hele vejen hen. Sådan der. Oh, shit. Der var jeg lige for hurtigt der. Skal jeg lige tjekke her i højden. Det passer sgu da ikke. Der er sgu da ellers helt galt her. Sådan der. Den blev lige en tand for høj her. Og så skal vi se herover. Så skal vi lige have den på der. Og det gør vi lige hele vejen hen også. Og så skal jeg lige lure, hvordan den der, den skal sidde dernede. Den er sgu da også forkert.
Ja, det er den der, ikke? Jo. Den er sgu da... Jeg er sgu da helt væk fra vinduet, det her. Hvad fanden sker der? Hold nu kæft, mand. Sådan der. Fordi så har den... Det der, yes. Og det ser pisse lækkert ud. Men så mangler den jo lige den der på toppen der. Hvad fanden sker der for det? Det vil sige, det er den der. Åh, oh, mand. My god. Igen, det kan betale sig at double-check og triple-check og bare give gas på det. Fordi I kan allerede se her, på under... inden for 5 minutter, mand, der har jeg allerede lavet flere fejl. Det går ikke. Det går virkelig ikke. Nu skal jeg lige være sikker her igen. Den kører op sådan. Yes, bum, bum, bum. Og sådan der. Sådan der. Så er vi kraftedeme kørende på det her tag her. Og så skal den her hele vejen hen her. Ja, kom nu, sæt den rigtigt. Den skal 2 op der, yes. Og så gør vi lige sådan her. Lige for at få det hele på plads på den rigtige. Sådan der. Og der. Og så skal den bare udfyldes der. Ja, sådan der. Nu kører det. Nu, kan I mærke det? Kan I mærke, at nu spiller det hele? Nu er der bare fuld spade på det her. Næsten. Skal jeg... Oh my god, man. Sådan der. Så spiller den også, ikke? Jo, super. Og så laver vi lige den her heroppe også, sådan der. Fordi så får vi nemlig lige taget på plads her, og så skal vi lige have noget mere dagslys her. Kan jeg se, nu begynder det at blive mørkt igen, det gider vi ikke. Magt ikke det der med at arbejde i mørke, mand. Det irriterer mig. Også selvom det er kreativt, så irriterer det mig grænseløst. Sådan der, så skal vi lige se her. Jeg skal lige over og lure på det andet tårn igen, hvad jeg har lavet på den. Den går kun dertil, okay, så vi sådan set... All done med det. Vi skal lige lure, hvad fanden gør vi med det her tag her, fordi jeg kunne godt tænke mig, at vi lavede sådan et eller andet. Hvis vi nu laver sådan en lille hjørne der, på den her måde her, og så giver gas på den her hele vejen rundt her, fordi så får vi sådan en lille afbræk i hele det her. Det ser sgu egentlig meget godt ud. Det giver også en lille, ja, der er sådan en lille hjørne på. Det giver altså lige lidt til bygningen, så det bare bliver helt lige og helt stift at se på. Så det lurer vi lige af, og så gør vi det hele vejen rundt her. Oh yes, very nice. Ja, jeg tror sgu lige, de der hjørner derude, de skal rettes til. Men ved du hvad, det klarer vi altså på et andet tidspunkt. Vi skal lige have taget helt done, inden vi begynder at sidde og rette alle de her små ting til. Fordi ellers så begynder jeg bare at sidde og fokusere på dem, og så går buildet galt. Så går det bare galt for mig, så sidder jeg bare og får totalt OCD på det, og så lige pludselig, så har jeg lavet et eller andet, som jeg ikke rigtig kan huske, hvad jeg fanden det var, jeg har lavet. Og så skal jeg starte forfra. Det er magt, der er simpelthen ikke. Det er magt, der er simpelthen ikke. Sådan der. Så giver vi lige gas på det her. Bum, bum, bum. Yes. Det ser sgu da okay ud. Det gør det da. Det, jeg godt vil have lavet, det er de her hjørner, der er her. I dem her, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så fjerner vi den der. Nu går jeg OCD alligevel. Det er pænt nederen, det her. Okay, fuck it. Sådan der. Vi går lige i OCD-mode her. Sådan der. Hvordan kommer det så til at spille? Ja, det giver sådan lige lidt ekstra til taget, synes jeg. Det gør det altså. Eller også gør det ikke. Jeg skulle lidt i tvivl. Det må jeg sgu alle indrømme. Jeg skulle lidt i tvivl. Om vi skal beholde det, som det var før, eller hvordan. Men ellers så må jeg lige, det må jeg sgu lige smide i kommentarfeltet nedenunder, hvad I synes, om taget skal bibeholde sin form som sådan her. Eller om vi skal sige, don't give a shit about it, vi gør sådan der, som vi gjorde før. Så det kommer til at se sådan her ud på begge sider. Eller ikke på begge sider, men hele vejen rundt. Det tænker jeg lidt. Jeg synes sgu, det ser for flat ud sådan der, men jeg ved sgu ikke helt. Det må I bestemme derude. Hvad synes I? Skal det være på den ene eller på den anden måde her? Men taget, det vender vi tilbage til. Nu kan jeg mærke, at det der OCD der, det begynder at tage overhånd her. Det gider vi kraftedeme ikke. Fordi nu går vi i gang med at lægge noget detaljer ind på væggen her. Og ligesom få sat det hele op på en lidt lækker måde, så det bare siger, det er sgu et lækker tempel. Det er det altså. Og husk nu på, det her det er kun indgangen, vi er i gang med at lave. Hele det her område hernede, det er kun indgangen. Der kommer meget mere af det her temple build her, både på video, men også på stream. Det er jeg næsten 100p på, fordi det bliver et massivt projekt, vi kaster os ud i. Og det er jo det fede. Jeg elsker det her med at have de her store projekter. Det er sgu lækkert, det er det altså. Så har man sgu også noget at bygge på en gang imellem. Sådan der skal vi se her.
Og sådan den vakse observatør lige lader mærke til, så har vi jo allerede et warp herud, så jeg har allerede sat det her, hvor der står warp tempel. Det er godt nok ikke lige her, man warper til. Altså lige her ved skiltet, det er sådan, jeg tror det er herhen, og så står man med ryggen til, det er sådan lidt, det er lidt nederen, men sådan er det jo. Det må jeg sgu lige have rettet på et andet tidspunkt. Der er sgu ikke så meget at gøre der. Men vi giver lige gas med udsmykningen her, og får et lille lækkert design op at køre her. Fordi så det næste, vi skal i gang med på denne her, det er simpelthen, vi skal i gang med at designe the main entrance, hvis man kan sige det sådan. Vi skal have lavet et eller andet lækkert. Jeg skal have fundet på en eller anden sneaky idé til, hvordan og hvorledes den her indgang skal se ud. Fordi selvfølgelig skal den være lækkert, og den skal jo selvfølgelig også passe til tårnene og til det hele. Men jeg tænker, at det tager vi sgu i et andet afsnit på et tidspunkt, hvor jeg ligesom har fået idéen til det, og vi ligesom har fået bygget det her færdigt. Indtil da, så er mit navn Danish Gamer 605. Jeg vil sige tak, fordi du gad at kigge med, og vi ses lige pludselig. Hej hej.